Hej. Der er lige kommet en lille ny teaser til den nye Star Wars film. Og jeg tænkte, nu vil jeg prøve at lave sådan en lille reaction video. Så måske vil jeg bare sidde og kigge, måske vil jeg bare sådan, hvem ved, nu prøver vi. Okay, så prøv at følge med her. Godt så. Måske skal jeg bare vente til den hele kommer, fordi man så lige Poe og Finn, der lige sådan, hey, videre, vi ses, buddy. Ja. Vi kan se noget mere, men det kommer først i morgen. Okay, hej.